Brandtæppe, hvis der går ild i en, eller hvis der er ild i noget tøj, så kan man vikle det rundt om sig, så det går ud, så man kvæler ilden. Øjenskyld til, hvis man får nogle kemikalier i øjet, noget farligt i øjet, så kan man skylle det ud. Og forbindingskasse til sår eller noget, der skal lappes sammen på en, hvis man kommer til skade. Ja, det er mig. Hvad ellers? Vi har en nødudgang derovre. Nødudgang, hvis man bliver bange. Vi har en nødudgang derovre. Ja. Så er der udsug til farlige gasser. Sikkerhedsbriller, hvis du skal passe på, at du ikke får noget i øjet. Kitler, så du ikke får det på tøjet og tager det med rundt. Og handsker, hvis du skal behandle noget, som er farligt. Og behandle med dine egne fingre. Og hvis der nu kommer mange ting til skade, så kan man trykke på dem der, så Ligesom bare skylle det hele af. kommer der sådan noget vand op fra loftet af. Så er der stenskab. Hvis du arbejder med noget, der er specielt farligt, for farligt til bare her på bordene, så skal det herind. Så er der noget udsug derinde. Der kan man have sine ting, og det er fint. Ja, hvad er det? Jeg tror sgu, det var det. Over and out.